Fado! Fado! Så er jeg i byen med Mr. Grumpy Guy. Åh, du plejer at være lidt grumpy, det er okay. Ja, men lidt grumpy i dag. Ja, lidt grumpy i dag. Det er ikke noget for. Så Ejla, hun er til fødselsdag, og vi skal hygge os, og sådan er det bare. Og i øjeblikket, der suser vi rundt bare med Adam. Mm. Og det er bare lækkert. Jeg prøver bare at være lidt alene med ham. Ja. Enebarn, Adam. Bare i dag. Hvad er den her? Hvad er der med den? Kan vi tage den her? Lad os se. Vil du gerne have den? Ja. Er du ikke lidt fjollet? Nej. Skal vi finde far? Ja. Jeg tror, han er gået derud. Det er skrald. Der er en derovre. Vil du have sådan nogen? Ja. Jeg tror, det er til piger, min skat. Er det en pige, Adam? Nej, det er til drenge. Er det til drenge? Ja. Det ligner noget til piger, min skat. Nej, det er noget til piger. Er det, fordi den er lyserød, så er den til piger? Ja. Og den har til drenge. Ja, det er den så ikke, skat. Det kan jeg godt fortælle dig nu. Er det? Det er også til piger. Adam, alt det her det er til piger, min skat. Skal vi finde noget til drenge? Og bare lidt over stregen, tror du? Ja. Ja. Og så næste. Ja. Hej Adam. Hej. Er det sjovt at lege herude? Ja. Ja. Du skal passe på med, hvem du løber ind i, ikke også, skat? Ja. Ja. Jeg elsker dig. Ja. Ja. Godt, skat. Ja. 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 Er det lækkert? Ja. Godt. Kan du gøre lidt chokoladeis? Ja.
Det kan du bare fjolle. Er du stolt af din søn? Ja, tror jeg. Det var sjovt. Ej, Adam. Ja, ja, jo. Du kan da ikke synge med. Kan jeg ikke synge med? Nej. Er det derfor, du skynder dig? Ja. Så jeg ikke kan nå det? Ja. Okay. Jeg kan selv lave en bolle der. Ja, ja. Og på den der var der to. Ja, ja. Og der var mumu der, og der var mumu der. Der var mumu eller der. Ja, ja, ja. Nej. Hvad? Undskyld, Adam. Det er bare jo. Nå, okay. Vil du gerne synge med? Må jeg gerne synge med nu? Ja, hvis du har lyst. Men det kunne godt være, jeg havde det. Jeg synger med, hvis jeg gider. Du kan bare synge videre. Bare tænk på det. Okay, jeg tænker på det. Det var en god sang. Nu har jeg lige tænkt det hele. Vil du gerne synge med? Prøv at synge, så vil vi se, om jeg synger hvad. En hansel have en bonnetter. Ja, ja, ja. Ja, du synger med. Ja, ja, og på den der var der en to. Ja, ja, og der var... Mumu. Der. Mumu. Mu. Alle deler. Mu, mu. En ton igen. Nå. En hansel havde en bundet dår. Ja, ja, jo. Og der var for, og der var. Me. Der. Me, me. Der. Alle steder. Alle deler. Me. Jens Hansen. Kan du have en bonnetter? Ja, ja, jo. Og på den der var der en... Gris. Hvad var en ting? En gris. En ting? Ja. Ja, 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 jo. Og der var... Øf, øf. Der. Oink, oink. Alle steder. Du tæmte lige den der side. Tæmte jeg lige noget? Ja, den der side. Tæmte jeg en side? Ja, den der. Tæmte jeg at sige? Og øf. Og øf. Ja, tæmte den der side. Okay, øf, øf. Ja, ja. Og der var... Alle steder. Alle steder. Du nåede ikke at se med. Nej, du var alt for hurtig. Ja. Men... Ja, ja, jo. Bare syng meget, så jeg nåede ikke. Adam, tak for sangen. Det var rigtig, rigtig dejligt at synge med dig. Ja. Mm. Tak skal du have, skat. Ja.